Kom så, Lukas! Og så er det Lukas Rydelsberg. Kom så, Lukas! Kom så! Der ligger så nogle af en skarp og fuld af Kasper Christen fra Køber Alex. Og så er det Lukas Rydelsberg, og det er Marco Sultani som nummer 4. Ja, det er en kop, der ligger over mig. Så ligger nummer 2. Og jeg tror ikke Emil Girtag. Underholdende race. Fortsat god søndag.